Tovstrup, Nørre Åby. 10 lige så rappe svar, så er millionen hjemme, så holder du campingvognen, og jeg ved ikke hvad. Her kommer spørgsmålet til 7.000 kroner. Hvornår er det mors dag? Er det 4. lørdag efter påske? Er det 2. søndag i maj? Er det 15. juni? Eller er det Sankt Hans dag? Det er den 2. søndag i maj, også B. Og det er du sikker på? Ja, ellers får jeg et problem med konen. Okay, så dit endelige svar er den 2. søndag i maj? Ja. Ja, du havde 4.000 kroner. Ja. Nu har du 7.000. Giv ham en stor hånd. Jeg skriver en selv. På 20.000 kroner. Gange til lykke. God, god. Tak for nu. Ja, velkommen.